i dag vil jeg lave en haul fra København, fordi at jeg er over hos en veninde i København, og så har vi været på Strøget og på Fisketorvet. Det første sted jeg var i Monkey, og der købte jeg på et tilbud til 30 kroner den her bandeau top ting. Har sådan noget flot mønster. Og det næste jeg købte var sådan en punkt fra Monkey i pink på tilbud til 30 kroner. Det næste jeg købte i Monkey var den her trøje, og jeg synes den er så sød, til 150. Og så købte jeg til 20 kroner et matchende spejl. Så købte jeg den her ring, også inde i Monkey, til 60 kroner. Den til 2 fingre. Så købte jeg den her dækstift fra Matas. Ja. Til 20 kroner. 2 poser te til min mor. Og mig lakrids og Bailey te, så det smager rigtig godt. Så købte jeg den her vand, som jeg har drukket. De sødeste lille colaer. De er så nuttede, jeg elsker dem. Nu de er bare søde. Her jeg vil gemme dåsen. Så har jeg en rigtig sød veninde, som ikke bruger det så meget selv. Så der fik jeg den her BB-cream fra Garnier. Ja. Jeg fik den her rigtig Pieces, som har samme faktisk matcher den, som jeg allerede har. Sådan her. Med flere led, men det er den her ikke. Så fik jeg også sådan en creme fra Salix, men den kan jeg ikke lige finde. Men det var vist. Ja, det var alt fra den her haul, og jeg håber du kunne lide den, og hvis du kunne lide den, så like, abonner, alt det der. Det er godt, super. Vi ses. Hej hej.